Jeg har trukket nitten. Jeg har jogget i en lort, samlet den op og bidt i den. Og det er nitten. Og når jeg prøver at give den videre til en anden idiot, får jeg den lige hovedet igen. Nitten. Det startede med, at jeg kom lidt for sent op. Så missede jeg mit tog og mistede mit job. Men jeg sagde godt nok, at jeg selv havde sagt op, da min kæreste så, jeg kom tidlig hjem. Jeg sagde, det er fordi, jeg trænger til at realisere mig selv. Hun svarede, det kan du sgu gøre for dig selv. For jeg er træt af alt dit pis. Og så sagde hun farvel, tog sit tøj og gik sin vej. Så jeg har trukket i den. Jeg har jogget i en lort, samlet den op og bidt i den. Og det er nitten. Og når jeg prøver at give den videre til en anden idiot, får jeg den lige hovedet igen. Nitten. Siden er det hele gået helt af helvede til. Det kører som på skinner fra DSB. Og forleden blev jeg smidt ud af min lejlighed. Så jeg flyttede hjem til min mor. Og ligesom jeg troede, at det umuligt kunne blive meget værre, så finder jeg sgu ud af, at hun har en affære. Og de larmer hele natten, og naboerne klager, om jeg ved det eller ej. Min mor får mere sex end mig. Så jeg har trukket i den. Jeg har jogget i lort, samlet den op og bidt i den. Og det er nitten. Og når jeg prøver at give den videre til en anden idiot, får jeg den lige hovedet igen. Nitten. Jeg har prøvet både med en healer og med nomologi. Og jeg har skiftet navn til Carsten 510. Det nytter ikke noget, hjælper ikke en skid. Så jeg må bare i gang igen. For lorten er ikke sig selv. Jeg har trukket i den. Jeg har jogget i lort, samlet den op og bidt i den. Det er nitten. Og når jeg prøver på at give den videre til en anden idiot, får jeg den i hovedet igen. Oh, oh, nitten. Oh, oh, jeg har trukket nitten. Jeg har jogget i en lort, samlet den op og tykket godt og grundigt i den, spist op, skidt ny og nippet til den. Og det er med